Er det Sten? Jeg er et forvirret kolibri, det er det eneste, jeg kan sige. Ej, jeg er ikke klar! Jeg vil meget hellere spille Die Hard. Det er meget sjovt. Eller Matrix eller noget. Altså det er virkelig West Side Story, altså. Det er virkelig. Altså det er jo sådan, det er følelser og hænger i. Altså det er jo ikke sjovt. Så gør jeg nogle våben og nogle motherfucker. Jeg stener. Frustreret. Jeg er meget frustreret. Vi kan ikke lide mere! Jeg er frustreret. Papa! Man kan tydeligt se, det er Johannes, der er det eneste lyspunkt i spillet. Hurtigere! Det er A, der har lyden. Vi skal spille den højt, kom nu! Han er virkelig styr på. Man kan tydeligt se, det er Lasse, der har kontrollen over spillet. Det er ham, der styrer rundt med folk. Hvad er det i gang i nu? Jamen, vi står lige og øver lidt teknik. Jeg synes, altså de manglede lidt, og derfor skulle vi lige have teknikken ligge op og svinge. Der var lidt for lidt strøm på. Så vi giver den lige lidt ekstra vold her, så er vi klar til at spille. Det er en hård kamp i dag, vi skal ud i, og derfor skal teknikken være i orden. Skal teknikken være i orden, ja. Det er rigtigt. Ja, drenge, så skal jeg prøve at få lidt mere lyd på derinde. Lidt mere lyd på, ikke? Ikke? Ja. I lyser foran de andre, ikke? Tag jo lidt strøm på dem. Ikke? Lad os se, der skal være lidt lysken over det her. Ja. Vi skal på lystavlen, og I skal simpelthen prøve at få det til at glide. Prøv at se, kom ud af ham mixeren dernede. Det er ham, der har kontrol over det hele. Uden ham, og så tror jeg, den er hjemme. Okay, drenge? Hvad skal I have? Jeg skal lige musik og se, om der sker noget spændende. Søren er det. Er du Susanne, der står der og spiller slik? Hvad? Søren? Hvad står du og laver, Susanne? De er så ked af, at jeg kan ikke finde nogen. Er dit hold væk? Så står du bare der og trøstespiser. Ja, det kommer man blive til. Vi har fundet Susannes folk herinde. Det ser meget hyggeligt ud. Hvad så, dreng? Hej. Er der godt gang i? Ja, vi har også en standard der. Ja, der er godt gang i den her. Hvad laver I? Vi er stukket af for det der startbold. Kommer den væk. Så Ja, nu er vi så taget ned i Arkebo for at finde ud af, hvad de laver af løjer i dag. Sidder i og synger de ting, som livet værdi. Vi kan ikke gå på vandet, men vi kan så meget andet. Prøv at mærke, hvor luften sidder. Se på vandet, hvor det glitrer. Ja, de har masser af tid, og slet ikke ord. Vi er lille født af køkkener, sidder vi og synger. Synger om de ting, som giver livet værdi. Vi kan ikke gå på vandet, men vi kan så meget andet. Vi kan føle os med, vi kan føle os fri.
første